oprettelse af nye arbejdspladser. Det kan ske gennem digitalisering, som vi endnu ikke er gået i gang med. Og når man ser på andre lande, der har digitaliseret det økonomiske liv, så kommer der mange penge ind til samfundet på den måde, fordi det opretter en masse arbejdspladser. Kan du lige forklare den en gang? Digitalisering af hvad? Undskyld. Digitalisering i form af, at man gennem internettet begynder at handle mere, end man har gjort, og at man opretter flere arbejdspladser med salg af produkter her fra landet. Og der er også muligheder for liberalisering af selvstyreejede selskaber. Der er for eksempel Tele. Greenland har en omsætning på 800 millioner kroner, og der er et overskud på 100 millioner kroner, som går tilbage til selvstyret, fordi det er selvstyreejet. I stedet for at give dem tilbage, så kan man liberalisere dem og få pengene til at arbejde. Men det er jo en engangsinvestering, Høglund. Først ud, så er der ikke mere at hente. Er det ikke bedre at få 100 millioner kroner om året i en lang årrække, end at skulle hive nogle penge ud nu, og så får du aldrig mere? De 100 millioner bliver givet til selvstyret. Det arbejder ikke. Hvis man får dem til at arbejde, så kan det generere flere penge i fremtiden. Vi kan jo bare give dem videre, eller give dem videre ud til, hvor de kan arbejde. Det er vel det, der er formålet med i formen? Formålet med reformen er at få pengene til at yngle, også i fremtiden. Ja. Og så er der også, at man får en ny forståelse af sammenhængen i samfundets problemer. Og det er ikke kun et økonomisk spørgsmål. Det er også et spørgsmål om, hvordan man tænker i samfundet, hvordan man løser problemerne, og hvordan man forstår problemerne. Det, der har været meget diskuteret inden for det, og det jeg fisker efter, det er jo reformer inden for skattesystemet, inden for incitamenter til at få folk i arbejde, eller det kunne være at kigge på pensionsalderen, noget af det, der bliver nævnt ofte. Nogle klassiske ting, hvor vi bliver nødt til at gå ind og sige, vi bliver nødt til at stille nogle andre krav, for eksempel pensionsalderen, og lade folk blive længere på arbejdsmarkedet. Hvad siger I til sådan noget? Der er mange folk, der gerne vil fortsætte efter 65 år. Og dem vil jeg gerne støtte. Dem vil vi gerne støtte i partiet Naleraq. Fordi folk, der gerne vil arbejde, skal have lov til at arbejde, så mister det ikke selvværd. De bliver stærkere at arbejde for samfundet, samtidig med, at de betaler mere i skat, og så skal det ikke have Hvad med demokraterne? Har I så nogle bud på nogle reformer af vores samfund, af vores økonomiske eller vores arbejdsmarked, som kunne være med til at finansiere de her mange penge, som vi skal ud og finde nu her? Ved du hvad? Til den spørgsmål har jeg helt klar svar her. Det er, vores land er blevet styret af socialistiske partier i alt for lang tid. Og det har skabt en ventende folkefærd, som venter på, at tilskud kommer til dem, tilskud der og tilskud der, i stedet for at sige, hvad kan du, når et folk får den ovenfrastyrende socialistisk liv, så bliver man også stillestående og ikke kan tænke selv, hvordan er det, vi overlever her. Og alt det tilskud har gjort, at landet ikke kan... Men hvilke reformer kan du byde ind med her? Jamen, først og fremmest, sociallovgivning skal fikses. Det er det, der er problemet, kerneproblemet. Fordi det kan faktisk ikke betale sig at arbejde i dag, hvis man ikke er faglært. Og det matchgruppe 1, som er meget belastende for samfundet, i hvert fald for dem, der kan arbejde, som ikke vil arbejde, for det ikke kan betale sig, det er simpelthen socialismen, der har gjort det. Hvordan kunne man få dem i arbejde? Hvad er det, der skal til? Først og fremmest, dem, der kan arbejde, skal arbejde. Sociallovgivningen skal ændres til, at en rask person skal ikke få lov til at have social ydelse. Når mennesket er faldet, så skal vi selvfølgelig samfundet skal løfte op, men vi skal også være sikre på, at det er ikke muligt at være langtidsledig. Der er 2 muligheder for en ledig. Det er, at man tager en uddannelse,
og at man faktisk er til rådighed, fordi virksomheder mangler arbejdskraft. Og hvis man ikke vil have den løn, som virksomheden tilbyder, så er der faktisk gratis uddannelsestilbud til dem alle sammen, hvis det er. Okay. Så større krav til de arbejdsløse. IA eller Siumut, slået vrøvl, en socialistisk regering. En socialistisk regering hører vi her. Og der er jo en pointe i, at vi har en stor gruppe umiddelbart arbejdsløse, som det ikke kan betale sig at arbejde for. Er det noget, vi bør gå ind og se på? Siumut arbejder på at gøre kassen større, så vi har mere rådighed at arbejde for. Men der er noget om, at vi selvfølgelig skal gøre det bedre med at tilpasse det hele, så det bliver til til det bedst mulige for landet. Fordi vi har de problemstillinger, som alle partierne jo snakker om. Det er vi godt klar over. Og det er så også derfor, at vi hele tiden tilpasser lovene, så det bliver til det bedste for hele samfundet. En af de ting, vi har talt meget om, også under valgkampagnen, det er, at vi gerne vil gøre kassen større, netop ved at satse på nogle meget store indsatsområder, blandt andet råstofområdet, turisme og byggeri og andre erhverv, som vi gerne vil have, skal bidrage mere til, at vi gør. Og det giver jo god mening, men der er også behov for reformer af vores arbejdsmarked, vores strukturelle arbejdsløshed osv. Har I nogen bud på, hvad er det, vi bør gå ind og kigge på? Altså incitamenter til at arbejde, eller strengere krav til de arbejdsløse, så de kommer ud af offentlig forsørgelse og ud og bidrager mere med at betale skat? Vi har som samfund store udfordringer at møde, netop fordi vi har en stor arbejdsløshed i dag. Og en af de ting, Siumut arbejder på, også har startet på, det er jo beskæftigelsesindsatser. Der er mange forskellige arbejderkørende, netop for at styrke og og ligesom gøre kompetencerne større til, at den enkelte også kan være med til at løfte. Der er 15 initiativer, der Siumut gerne vil have startet op på i det nye år, hvis ellers vi kan få flertal til det. Så der er flere initiativer, vi gerne vil have satset på. Også en af de ting, som demokraterne snakkede om med Matsgruppe 1 og 2 3. Kunne vi kigge på vores skattesystem, Kim Kielsen, som IA har været inde af med noget progressiv beskatning, da dem, der tjener mest, betaler mere. Var det noget, I kunne mødes om? Det er, hvor du går ind og kigger på, hvem der tjener mest, betaler mere. Det gør de jo alligevel. Hvis jeg tjener 1 million, og jeg betaler skat, så betaler jeg 420.000. Hvis jeg tjener 120.000, og så betaler de 42% i skat, så er det 42.000. Den anden betaler jo mere i den sidste ende. Og så den her, hvor vi har med boligreformer og det hele, som de gerne vil have, i forbindelse med deres skatte- og velfærdskommission, hvor de hæver fradrag med 10%, de skar 10% af fradrag. Først havde vi samarbejdet med de forskellige partier, og vi fik lavet de der gunstige forhold til de forskellige, kunne få andelsboliger, ejerboliger og forskellige slags boliger, hvor samfundet var inde og give et vis antal midler, fordi vi ikke selv magtede opgaven at løse boligproblematikken, hvor vi så fik det enkelte individ med til at låne på begunstige vilkår, at de kunne gøre sådan. Så da de kom ind i boligfælden, fordi de boligforsynede sig selv, så fordi de kom ud i den anden ende, så skal de lige få et fradrag med 10% i første omgang, og de skulle så senere afskaffe det hen over hånden. I stedet for at gå ind og sige, måske i fremtiden, hvis vi skulle gøre det der, hvis der kom ny ind, fordi der var nogen, måske der har tjent lidt for meget, der boede der, så kunne man sige, de næste 6 år... Men skal vi opretholde vores velfærd, så er der behov for, at vi kigger kritisk på vores system og finder nogle flere penge, vi giver nogle reformer. Kom med et konkret bud på en reform. Kom med det konkrete bud på en reform. Vi kan gå ind og tage boligreformen, det er, hvis vi går ind og tager den som eksempel. Så er det jo direkte ind og siger, ved du hvad, kære Mikkel, nu tager jeg dig som eksempel. Hvis du rejser til 3 til 5 år og kommer herop som arbejde, så virker den der boligandelsforenings tilskud og sådan noget ikke til dig, ejerforening. For så er det den lokale, vi går og tænker på her. Ham, der skal være her til gammel. Det er fremtiden for ham. Derfor skal de penge bruges direkte herop. Samtidig har du så de andre reformer. Hvad er det for noget, som man lavede med hensyn til socialreformen? De fik ekstra midler
Samtidig fik vi besked på, at der skulle være en giftkonto i henhold til Skatte- og Velfærdskommissionen. Jeg synes, vi skal gå ind og kigge kort og grundigt på de forskellige reformer. Hvor kan vi gå ind og se, hvor er det få nogle steder, pengene de ligesom får sig ud. Men arbejde skal kunne betale sig her i landet for den enkelte. Så I vil gå ind og kigge på det. Lad mig lige høre, nej, vi springer til Adasut. Har I nogen bud på nogle konkrete reformer? Ja, først vil jeg sige, at vi gik til valg på, at vi ikke er bange for at lave et underskud i et finansår. Bare at det hænger sammen over en regeringsperiode. Underskuddet skal selvfølgelig bruges til at finansiere fremadrettet, så de giver fremdrift. Og vi er ikke ret for at lave reformer inden for skatteområdet, hvor vi siger, at vi vil løfte de lavestlønnede, så de får mere i hænderne. Men det skal selvfølgelig også finansieres. Og der siger vi, at større forening i Grønland, som alle snakker om, men ikke gør ret meget ved det. Vi vil gerne støtte erhvervsretterne, sådan at der kommer arbejdspladser. Vi har en stor arbejdsløshed i Grønland, som vi skylder de arbejdsløse at skaffe arbejde til dem. Og der skal samfundet være med i form af at give selskaberne støtte, hvor vi også arbejder. Der er vi enige med demokraterne for en gangs skyld på det område, at selskabsskatten skal nedbringes, så der kan komme flere i arbejde. Plus hjælpe erhvervsretterne og ikke være bange for investeringerne. Er I enige lidt, som der kommer lidt frem her? Vi skal ind og stille nogle større krav til vores arbejdsløse, for at man kan modtage sociale ydelser af de forskellige arter. Så er det altså fordi, man har brug for det, og ikke fordi det er noget, man vælger, fordi man ikke gider at arbejde, fordi man ikke kan tjene så meget mere ved det. Er I enige i det? Det skal kunne selvfølgelig betale sig at arbejde. Vores socialvæsen skal ikke konkurrere med arbejdsmarkedet. Og det er vi i gang med, hvis vi har fortsat. En af vores regeringsgrundlag, det var, at vi vil kigge på socialreformen, netop for, at den ikke skulle konkurrere med arbejdsmarkedet. Og med hensyn til socialreformen, der synes jeg også, at det er vigtigt fra Adasuts side, det er, altså, samfundet bruger en masse penge inden for den sociale sektor. Og vi ved også godt inden for den sociale sektor, at der er mange socialrådgivere for eksempel, som går ned med fladet, fordi de har for meget at lave. Det, der virkelig skal ske, det er, at der skal flere folk, socialrådgivere, ud på det pinde, sådan så de kan få mere resultater ud fra det arbejde, de skal lave. Og den tværfaglige sektor kan lave det, der skal arbejde med det, de skal arbejde med gang på gang. Går man panden mod døret, fordi politikerne de laver nogle regler og rammer, som man skal arbejde udefra, og alligevel så er der ikke fuldt personale med og yderligere økonomi, sådan så man kan få gang i det. Og en anden ting, som jeg synes er vigtigt at bide mærke i, det er, at nogle af politikerne de snakker om, at børn de skal så længe som muligt blive hos deres forældre, og så skal man prøve at gøre noget ved det. Der vil jeg sige, der er jeg uenig. Fordi vi ser så mange børn, som bliver ødelagt af at få lov til at blive hjemme. Virkeligheden er, at de skal simpelthen bringes uden for hjemmet, så de kan få den hjælp, de skal have, og forældrene de skal også have den hjælp, de skal have, for at kunne tage ansvaret tilbage til sig. Vil du være, tiden iler afsted, og selvom vi kunne blive ved meget længe om det her emne, så har flere spørgsmål. Og jeg når lige et mere, som også er kommet fra Facebook. Hvem er fiskeri er en stor del af diskussionen. Hvem er med i at være en del af verden, når vi tænker MSC? Skal vi fiske så meget vi kan nu, og miste eller mangle MSC, eller skal vi tænke på fremtiden og sammen med resten af verden lægge vægt på bæredygtighed? Kunne jeg spørge demokraterne? En stor del af i hvert fald af hellefiskeriet er præget PT af ekstra kvoter, og ifølge biologerne er overfiskeri, hvis vi risikerer, at vi om få år står med ingen fisk tilbage, og så bryder Grønlands økonomi sammen. Er det den vej, vi skal gå? Skal fiskerne have endnu flere fisk, eller skal vi søge over mod det biologerne kalder bæredygtighed, hvor vi kan få denne her MSC-mærke? Hvilken retning skal vi gå i? Ja, det er jo nemt for mig at svare for, jeg er jo selv biometriker. Og det er meget nemt. Hvis man kigger på en fiskebestand, og fisken bliver mindre og mindre og mindre, så fisker man for hårdt. Det er det, vi gør i Diskobugten.
Det er helt klart, at den allerbedste ting, vi kan gøre for så mange grønlandske fiskerier som muligt, det er at få dem MSC-mærket, fordi det giver højere priser på verdensmarkederne. Så kort kan det siges. Naleraq er gået meget til valg på fri fiskeri, ekstra kvoter til alle. Vi kan bare give fiskerne alle de fisk, de overhovedet vil have. Så gambler vi jo med Grønlands fremtid. Er det ikke sandt? Det vi skal tænke på nu, eller mærke til, Michael Rosing snakker om, at fiskene bliver mindre og mindre op i Lyset. Jeg ved ikke, om man har set Bavia Revidor, fjeldgængeren, som stammer fra 50'erne. Og der kan man se, det hellefisk, der bliver fanget dengang. En stor del af det hellefisk også var meget små. Det betyder jo, at du kan jo ikke... Ligesom man har adgang forbudt for børn under 12 år, kan du heller ikke gøre det for fisk. Altså, du må ikke bide på krogen, hvis det er sådan, du er under 50 cm. Det går altså ikke. Altså, det kan man jo også se på den film, der stammer fra 50'erne. Selvfølgelig skal vi gøre det i en bæredygtig, som bæredygtighed. Det vi skal have fundet ud af, det er, at man både i vores frænde, både i Alaska og Canada, sammen med biologer, har fundet frem til, at hvis der synes, du samarbejder med både fiskere og fangere, så kan du finde nogle kvoter, som er tilfreds for alle. Vi skal huske på Upernavik distrikt. Men skal området ledes af ekstra kvoter, eller skal vi ind og ramme det, biologerne kalder bæredygtigheden? Hvilken vej skal vi sådan vælge? For nogle år siden kan vi huske, at biologerne råbte og skreg om advarselslamper dengang med rensdyrbestand. Det var ved at forsvinde. Tværtimod var det simpelthen overbestand med rensdyr, så vi skal have, at biologer, fiskere og fangere arbejder sammen for at finde nogle kvoter. Upernavik distrikt, som jeg var ved at komme ind på, er lige så stor som hele Storbritannien. Hele Storbritannien. Farvandet er lige så stort som Storbritannien. Vi fisker 6.000 tons hellefisk deroppe. Hvor mange tons fisk bliver der fanget i Storbritannien som helhed? Vi skal lige huske på, det er nogle ufattelige dimensioner, vi taler om. Selvfølgelig er der fisk nok. Og vi er ikke millioner af fiskere, der lever af fisk her i Grønland. Vi er rigtig, rigtig få fiskere op i Men alligevel fanger vi flere fisk, end biologerne mener er fornuftigt. Igen vil jeg sige, der skal et samarbejde mellem biologer, fiskere og fangere for at finde de rigtige kvoter. Okay. Siumut har jo også styret en stor del af fiskeripolitikken, som har kørt med ekstra kvoter, hist og ekstra kvoter her, og i dag har vi det, i hvert fald biologerne kalder overfiskeri. Der er langt til den MSC-mærkning, der er langt til det fiskeri, som i hvert fald ifølge biologerne er bæredygtigt. Hvad er det for en vej, vi skal med fiskeriet? Skal vi fortsætte med ekstra kvoter, eller skal vi ramme en mere bæredygtig vej og MSC-mærkningen, for eksempel på hellefisk? Vi går ind og kigger på større bæredygtighed af de forskellige arter. Men igen, vi skal lige tænke på et eksempel. Vi har en kvote på 2.000 tons rejer på østkysten. Vores kystlinje kan farvel til Odarø, 2.400 km. Det svarer til 1 tons rejer per 1,3 km. Men igen, det er fra kystlinjen og så 370 km ud til vores 207 mil grænse, vi skal tænke på. Det er ikke mange rejer, du skal have fisk der. Det samme med, vi har 15.000 tons torsk rundt regnet, du må fiske heroppe. Så på Island, dengang I hørte det, der hævede det lige med 100.000 tons. Jeg har aldrig nogensinde set et skel i havet, sådan at det er sådan. Vi ligger op og deler farvand med hinanden. Deres kvote, den hævede de med 100.000 tons. Så biologerne ved ikke, hvad de snakker om? Jeg vil ikke sige, at de ikke ved, hvad de snakker om, men vi skal have et fællesskab med større interesser med nabolandene, hvordan og hvorledes de går ind og kigger på det. Fordi vi har ud til vores 207 mil grænse derude. Vi skal udnytte den noget mere. Og igen, hvis vi tager her fra Rarotto og sejler nordover op til Bamiut, der er cirka også 300 kilometer. Undervejs, der møder du et bundgarn, eller du kan tage bundgarnen, der er her. Du kan ikke engang dække det her område herinde, både op til loftet. Men lige nu har vi et fiskeri, hvor ingen kan gå ind og sige, at det faktisk ikke skader bestanden i en grad, at vi om få år kan stå med nogle meget og gravalvorlige problemer, og fisken måske er helt på vej væk. Er det den vej, vi skal? Nej, du skal gå ind og kigge på, hvor det hen de enkelte områder det er. Der er blevet nævnt ved Lyset-området fra demokraternes side. Lige præcis det, de forskellige områder. Det er et centralt område, vi går ind og kigger på. Hvordan og hvorledes man måler fisken, den er blevet mindre, den er cirka blevet 10 cm mindre. Selvfølgelig skal der gøres noget der, hvordan og hvorledes det skal gøres efter. Vil Siumut kæmpe for en MSC-mærkning på hellefisken for eksempel?
MSC-mærkning, det er jo, hvordan og hvorledes du skal gå ind og så handle med det. Nu kan vi se et eksempel med hellefisk heroppe, med den vi fanger. Den bliver det er røget og alt på, at muligt den er fanget bæredygtigt. Det er sådan set det. Det er bæredygtigt fiskeri, vi skal have ud, og det er den, vi har sagt ja til i 1992. Det er den retning, vi kører. Er der så det enige? Skal vi have et bæredygtigt fiskeri og en MSC-mærkning på hellefisken for eksempel? MSC, det er en god ting. Det er for forbrugerne, bevidste forbrugere rundt omkring i verden til at købe. Men hvis du kigger på den fjernøsten, så er det sgu ligeglad med, om det er MSC. For det vil have den fisk, det vil have specielt i Kina. Men at jeg synes, vi gerne have MSC, men vores hav er så stort, så vi vil hellere finde nogle andre fisk og større arter. Vi kan for eksempel nævne makrellen, som har tilført os ekstra penge. Det er fint. Nu spurgte jeg lige om hellefisken. Skal vi MSC-vejen, eller skal det fortsat ledes af et ekstrakvote på ekstrakvotesystem? Det er selvfølgelig et dilemma. Skal vi sende fiskeren til socialen, eller skal den ud og fange? Der er ikke nogen, der ikke har lyst til, at fiskeren skal tjene så mange penge som muligt, men på den anden side, så er bæredygtighed, det er jo det, der er det politiske dilemma. Du har ret. Det er det. Der siger vi så, vi vælger MSC, som vi tror på længere sigt er det den bedste. Men vi skal have større kvoter med det hav, vi har. Vi snakker om de kæmpe hav, og de uudnyttede områder, som er ikke undersøgt. Der skal vi ud og investere. Men hvis der ikke er nogen fisk der, så er du klar til at sige, nu skal vi have den der MSC-mærkning, det er den her vej, og så må det gøre ondt. Ja, vi skal også tænke på vores efterkommere. Ja. Er I enige? Ja, vi er enige, at der skal MSC-mærkes, og at vi skal bruge det. Vi skal huske, at fiskeriet er landets vigtigste erhverv, og der må vi alle partier mødes om at finde en god fiskerilov, der dækker fiskeriet til fremtiden. Og vi skal også huske på, at fiskeriet er jo den største erhverv, og den giver arbejdspladser på land. Og der må vi være sammen og huske, vi kan ikke bare give fiskerne hele tiden. Hvis vi gør det, så kan det også give noget i fremtiden, at fiskeriet kan gå nedad. Vi skal finde en balance, vi skal samarbejde om erhverv, og det er det vigtigste nu. Men du er klar på et opgør her og sige, at vi skal denne her vej, MSC, bæredygtig fiskeri, og så må vi tage et eventuelt opgør, eller hvordan kan man forklare det? MSC-mærkningen støtter IA. Men fiskeriloven har vi jo været i krig med hinanden om i rigtig mange år nu, og den har været undervejs i rigtig mange år. Så der må vi mødes. Fiskeriet er landets vigtigste erhverv, og der skal vi mødes alle sammen og finde en balance i og sikre fiskeriet til fremtiden. Og de andre så ikke, når de er inde og siger, at så fortjener fiskerne, at vi gør noget ud af at prøve at finde nogle andre fisk, eller nogle flere fisk og finde ud af. Er det arbejde, I vil kaste over os? Altså, vi skal jo finde nye arter, vi kan tjene penge på. Det skal vi selvfølgelig gøre. Og vi skal undersøge fiskeri, altså de muligheder, der er i fiskeriet. Fordi de 5 arter, vi tjener penge på nu, det er ikke nok. Den nye muligheder som makrellen og andre ting, dem skal vi kigge mere på nu. En kort reaktion fra Michael Rosing, Demokraterne. At biologerne og fiskerne og fanger, de arbejder rent faktisk sammen. Og biologerne, de er sat til for at give os uafhængig, uvildig rådgivning. Så den der idé om, at biologerne og fiskere, de modarbejder hinanden, det passer ganske enkelt ikke. Husk på, hvad der skete sidste gang, vi fandt en ny art, bortset fra makrellen. Det var krabberne. Hvad skete der? Krabbefiskeriet gik i gang. Der blev fanget flere og flere krabber. En hel masse folk, de begyndte at sige, hov, for søren, der er krabber at fange. Fiskeriet voksede helt enormt, meget, meget hurtigt. Biologen sagde, det går galt det her. Sagde, nej. Bum, sagde det. Ikke flere krabber. Og det har meget at gøre med, hvordan fiskeriet blev forvaltet. Og en af de ting, som man absolut skal have fat i, det er at få de der individuelle kvoter ned til jolleejerne, sådan at de kan planlægge deres fiskeri, så vi får meget bedre udnyttelse af de fisk, vi har, men absolut MSC altid. Hurtig reaktion, Peter Rosing. Tillad mig lige at rekapitulere. Altså formålet med at øge kvote er jo at få erhverv til at give mere vækst og give mere økonomi.
Men det er jo fint, så giver vi mere vækst, og i de næste 5 år, bum, så er der ikke flere fisk, så er der jo ikke noget industri. Øge kvoterne. Alternativt kan også gøre det ved, at det Kim Kielsen prøver at fortælle op til flere gange her i løbet af aftenen, det er at stå og vifte med en 20 kroner og 400 kroner med den anden hånd. Det er, hvis det er sådan, man gav fiskerne en bedre pris, og vi havde nogle bedre købmænd til at sælge vores fisk, så er det også nye toner end fri fiskeri ud. Altså formålet er, at vi skal give bedre levevilkår, og det gør det ved at øge prisen eller øge kvoterne, eller alternativt som en tredjedel, at du kombinerer de to løsninger sammen. Hvad mener du er det fornuftigste? Men jeg synes, vi skal ned og kigge på, som Kim Kielsen også kom ind på, vi skal simpelthen undersøge vores fiskeindustri. Vi skal undersøge, hvordan og hvorledes vi kan øge indtjeningen for fiskerne i Grønland. Og det er ikke bare et spørgsmål om at øge kvoterne, det er lige så meget et spørgsmål om at sætte spørgsmålstegn, og vi har nogle dygtige købmænd i vores fiskerivirksomheder. Eller er det en bæredygtig vej, du vil hen af? Selvfølgelig skal vi, altså hvis det er sådan, det kan gøres på selvfølgelig skal det gøres på en bæredygtig måde, og der mener jeg, altså hvis det er sådan en hellefisk koster 28-35 euro per kilo i Frankrig, og vi får 15 kroner her, så er der et eller andet sted, der er galt. Kim Kielsen, Simut. Er der noget, der hedder lidt sund fornuft også, vi skal have? Vi har et havområde på 14.290.000 kvadratkilometer. Hvor mange af os har været rundt i det område, der er så stort? Ingen. Og det samme i Nokfjorden og det hele. De fisker et enkelt sted, i en enkelt bugt, hist og pist, i løbet af rundt de forskellige fiskere. Men igen, hvordan er hvorledes... proces jo, det er jo ikke noget, man bare lige gør. Det er jo stadigvæk igen, hvordan er hvorledes du skal gå ind og kigge på selve fiskeriet. På et landområde, hvor bare kystlinjen, den er 44.000 kilometer, og så har du 2.000 fiskere og fanger, der fisker med bundgarn, og et bundgarn, det er 60 fagne i omkreds. Prøv at sætte dem på en linje ud. Du kan ikke engang nå ud til vores 207-mil-grænse. Der er noget, der hedder sund fornuft, når vi skal gå ind og diskutere det der. Pointe har. Vi når i flere spørgsmål fra sms og Facebook. Nu går vi til spørgsmål fra salen. Jeg skal lige høre, om der er lyd her. Vi har et spørgsmål hernede. Kan du sige, hvad du hedder? Ja, mit navn er Naja Ottosen Knudsen. Jeg vil gerne spørge til samtlige partier angående ansættelsesforhold til socialarbejderne. Til de socialarbejdere på Grønland i bredt spektrum. Her på Grønland har vi retningslinjer, hvor der kan ansættes socialarbejdere med mulighed for at se ud fra vurdering og viden og uddannelse, dermed at der i sin loven, at man kan blive ansat, når man er uddannet til den instans eller lignende. Jeg synes bare, det er så ubegrænset, og når man begynder at ansætte nogle ukompetente og uvidenhed inden for det der sårbare spektrum. Men det er jo ikke politikerne, der ansætter folk ude derude. Hvem er villig til at lave nogle retningslinjer, som er mere egnet til at blive, hvor socialarbejderne kan blive ansatte som kompetente og mere trygge på. Okay, så det forstår jeg da rigtigt, så det du spørger om, det er, at mange socialarbejdere ikke er kompetente til at løse den opgave eller det ansvar, som de egentlig bliver ansat til at løse. Det er måske ikke politikernes allerstørste ansvar, men måske kan I gribe den herfra. Det er jo, skoler har mange vikarer, timelønnede ansatte, og vi ved også godt, at mange socialarbejdere rundt omkring, både på institutioner, blandt handicappede osv., slet ikke er uddannet til det. Har vi ikke et problem? De får jo reelt ikke udført måske det arbejde og med den faglige indsigt, som der er brug for. Margrethe? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Vi kan ikke tvinge folk til at tage en uddannelse. Folk selv skal vælge at tage en uddannelse, og det er fuldstændig rigtigt det, der bliver sagt, at der er alt for mange, som ikke er kompetente til det, de sidder og laver. Mit bud fra deres side er, at de simpelthen, vi skal simpelthen opmuntre folk til at tage sig en uddannelse. Og så er vi simpelthen nødt til at endnu en gang igen i forhold til reform.
se på den sociale sektor igen, og inden for, det andet, dem, der arbejder i alderdomshjem og børnehaver og den slags ting. Er der andre, der har en kommentar? Michael Rosing, Demokraterne? Vi har lige haft en tilsvarende sag, hvor vi har kigget på portørredernes situation, som ligner lidt på den måde, at rigtig mange steder ude rundt omkring, der bliver ansat portørredder, som stort set kommer ind fra gaden. Det er de første folk, vi møder i sundhedsvæsenet. Så der havde jeg faktisk sammen med Doris Jakobsen fra Siumut et forslag til, at man netop skulle sørge for, at reglerne foreskrev, at dem, som tager de jobs, rent faktisk har en uddannelse, sådan at de kan udføre den forsvarligt. Men problemet er, at der ikke er nogen, der har en uddannelse, som ansætter vel det bedste, man kan få. Det er rigtigt. Så må man jo, hvis man ikke kan få folk, der har en uddannelse, så må man jo indbygge i ansættelsen, at de tager den uddannelse på jobbet. Er der flere, der er IA? Sara Olsvig? Det er rigtig vigtigt, at vi ser på de her uddannelser for dem, der arbejder på socialområdet, fordi de mennesker, der er derude, som er hos dem, der har brug for hjælp, og dem, der har brug for støtte, de arbejder rigtig, rigtig, rigtig hårdt, og meget af deres tid går med administration. Så det er helt rigtigt, at vi skal have set på, hvordan vi får lavet en bedre struktur, så dem, der har de varme hænder og skal tage sig af folk, får mere tid til det. Det vi ser på fra Inuit Ataqatigiit, det er, om vi for eksempel skal sikre, at der er sekretærer til socialrådgiverne, så det ikke er dem, der sidder og laver alt det administrative arbejde. Ligesom vi også meget gerne vil have socialrådgivere ind allerede i børnehaver og i de tidlige skoleår. Fordi der er rigtig meget brug for, at vi har de gode socialrådgivere og socialarbejdere der, hvor der er brug for, at de laver arbejdet, og at de ikke sidder og laver en masse administration. Vi vil også meget gerne se på uddannelsen, for det er rigtig vigtigt, at de har de rigtige redskaber til det samfund, vi har, og de udfordringer, vi har. Og vi har store udfordringer på socialområdet, så det skal løftes. Per Rosing har markeret. Der er mange andre områder, hvor der bliver ansat uuddannet arbejdskraft. Og som andre har sagt før, så skal det indbygges i ansættelsen, at de får en uddannelse. Samtidig så skal vi kigge på de uddannelser, vi har, både inden for det teoretiske område og inden for de mere konkrete områder med håndens arbejde. Og det skal vi forbedre den uddannelse, der er, og gøre tilgængeligheden lidt bedre. Siumut har markeret. Det er også derfor, at vi fra Siumuts side har påpeget, at vi har rigtig mange ufaglærte, på baggrund af, at der er mange, der går ud af folkeskolen, uden at kunne komme videre i systemet. Det er der, vi skal arbejde mere intens på at gøre det hele bedre, så vi får flere i gang med uddannelse, som kan løfte hele området også. Vi har flere tiltag omkring folkeskolen, som vi gerne vil have drøftet igen. Men altså, målet er at få flere i uddannelse, fordi vi derved kan løfte byrderne. Vi skynder os videre, så vi når et par spørgsmål mere fra salen. Der var et spørgsmål herovre. Og dit navn er? Uti. Hvad er formålet med Qaqortoq Lufthavn, blev der sagt? Og der blev altid sagt, at Grønland skal være selvforsynende land. Sydgrønland har mange forhold. Er det let for at sige, at Sydgrønland ikke kan gøre gavn af Qaqortoq Lufthavn? Så det du mener, det er, at lufthavnen også vil være en fordel for forholdere og for dem, der dyrker grøntsager osv. Kartofler. Det er jo også en pointe her. Altså, nu er vi jo alle sammen mere eller mindre for en lufthavn, men det er jo rigtigt, at den der kan godt ligge. At man kan heller ikke få grøntsagerne ud i tide til, at de rammer omverdenen og resten af Grønland friske. Det samme med kartoflerne og så videre, så videre. Er det ikke endnu et argument for, at den lufthavn, den har syd om brug for Demokraterne? Altså, vi taler tit om selvforsyning, som om at det skal redde os. Og det har jeg sådan set et svar til. Leverpostej. Når jeg kommer hjem fra jagt, så laver jeg min egen leverpostej. Og det er rigtig dejligt. Jeg får en rigtig god kvalitet, det smager skide godt. Og så tænker jeg, hold da fast, hvor er jeg bare god. Spørgsmålet er bare, hvorfor laver jeg ikke alt min leverpostej? Det er simpelthen fordi, at i et moderne samfund, så kan det bedre betale sig for mig at gå ud og arbejde og købe min leverpostej. Det betyder, at hele det her argument om, at selvforsyning gerne skulle hjælpe vores økonomi, det passer ganske enkelt ikke. Hvis
selvforsyning var en god forretning, så ville vi alle sammen lave vores leverpostej. Når det er sagt, det er selvfølgelig klart, at hvis vi havde en lufthavn, så ville det være nemmere at få fragtet ting. Vi har ikke råd til den lufthavn. Sådan er det. En hurtig kommentar. Er der slut? Ja, der er selvfølgelig grund til, at der er 600-700, der er flyttet fra området, og det kan vi ikke blive med. Investeringen, der forudsiger, at der sker fremskridt. Det er også derfor, vores er dyrere, fordi det bliver transporteret en del gange mere, specielt i vintermånederne. De andre, der har lufthavnen, de mærker det jo selvfølgelig ikke. De tror, vores er billigere. Det er det ikke. Vi skal have en chance hele fødevareindustrien hernede er vel afhængig af at kunne komme af med deres varer. Det er vel et godt argument for netop at få den lufthavn. IA, Savnsvig. Der kommer en lufthavn i Ravdor. Vi spørger bare, hvor skal pengene komme fra, og hvad for en slags lufthavn skal det være. Det siger sig selv, at det kunne skabe en masse muligheder for at særligt at forsyne vores eget land med friske grøntsager, hvis vi bedre kan få dem bredt ud i landet. Så det vil vi selvfølgelig gerne være med til at arbejde på. Og der vil jeg også sige, at landbruget i Sydgrønland, det er et ekstremt vigtigt erhverv. Det er også derfor, vi skal passe rigtig godt på Sydgrønland, så vi sikrer os, at det erhverv det udvikler sig, sådan så vi kan blive mere selvforsynende. På mange måder vil det være godt for at etablere et lufthavn i Qaqortoq, når det handler om inden for turisme eller erhverv, som hun også efterløser. Så vi lader den lige blive der, og så når vi et hurtigt spørgsmål mere fra publikum. Der sidder en herovre. Kan du sige, hvad du hedder? Jeg hedder Kunuk, og jeg vil gerne spørge alle partierne om, det reneste vand fra indlandsisen og 200 forskellige fiskearter, der ikke blev udnyttet, og jorden er verdens en af de bedste jorder, som kan skabe, som kan gro kartofler og alt muligt, for blev det ikke udnyttet godt nok. Så du tænker på, altså er det landbruget, er det fiskeriet, du mener, at vi ikke udnytter vores generelle ressourcer godt nok? Gør vi ikke det, Bertina Alarak? Er der noget, vi kan gøre for at udnytte landets ressourcer endnu bedre? Jeg synes, det er faktisk et meget, meget spændende spørgsmål, der lige blev stillet her. Her for godt 10 år siden, kan jeg huske, at under George W. Bushes præsidentperiode, der fik han tildt Donald Rumsfeld og andre af hans ministre ned til Sydamerika for at undersøge deres vandressourcer, for at alliere sig med nogle ting, hvor det så bagefter fik lavet en analyse. I den analyse konkluderede George W. Bush, at nu til dag, der starter man krig på grund af olie. Vi skal have et hurtigt svar. Men om 20-25, det vil sige om 10-15 år fra nu af, der er det vand, vi starter en krig på. Ja. Og det betyder jo bare, at vand betyder ufattelig meget, og vi har verdens næststørste vandreservoirer efter Sydpolen, så det skal vi selvfølgelig udnytte. Nivi Olsen. Ved du hvad, det er med hensyn til ressourcer, der er det simpelthen en meget simpel svar til det. Det er uddannelsesniveauet. Prøv lige at tænke på Danmark. Hvis vi tager Danmark, så er det et meget lille land, næsten uden ressourcer. Men stadigvæk så er det en af de rigeste lande, og hvorfor det? Det er fordi, der uddannelseshøjden er højt, og det udnytter ressourcer lige til bund, og det er det, vi mangler her. Men er vi gode nok til at sælge vores produkter? Jeg tror også måske, er det, du spørger til. Hvorfor er vi så dårlige til at reklamere og komme af med de fantastiske produkter, vi jo har? Jamen, det har jeg lige svaret på, men med hensyn til, lad os sige, japanerne og kineserne, når de kommer her, så er der nogen, der siger, at de stresser, fordi de ser så meget ressourcer, som ikke bliver udnyttet. Og det er der, jeg tænker, at hvis vi højner vores uddannelse, så vil det automatisk gå i den rigtige retning. Men jeg vil lige afslutte det på den måde, at den undersøgelsk ledning med hensyn til internettet, folk har brug for vand. Hvorfor udnytter vi ikke vores ressourcer med at sende en ledning? Er der slut en hurtig kommentar?
Tak det jeg lige vil sige, det er, at vi er enormt gode her i Grønland til at give os selv nogle begrænsninger. Vi bakker ikke op om iværksættere til at kunne starte nye ting op her i Grønland. Og vi lægger royalties for vand. Ikke også? Jeg synes, det er fuldstændig tåbeligt. Vi skal bare være glade for, at i stedet for at lade det vand løbe ud i det åbne hav, at vi udnytter det, og der vi igen skaber arbejdspladser her i Grønland. Hurtigt kommentar fra Simon. Is og vand skal udvikles til at være Grønlands fremtidige eksportvare. Kort svar. IA får også lige mulighed. Ja. Vi er nødt til at udnytte vores ressourcer meget bedre, end vi gør i dag. Og der er landbruget et godt mulighed, og der er også vand, og der er andre muligheder. Og uddannelse er også vejen for, at vi kan udnytte vores ressourcer meget bedre, så der kommer iværksætteri, der kommer innovation. Så det er det svar, vi kan komme med. Meget fint. Det bliver desværre sidste spørgsmål her fra salen i aften. Vi bliver nødt til at slutte af nu, og det gør vi med 1 minut til hvert parti. Og denne her gang, så er det IA, der ligger ud. Værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Tak. Tak for en spændende aften her i Qaqortoq. Det har været rigtig godt at rejse rundt i hele Sydgrønland for os fra Inuit Ataqatigiit, og vi glæder os til Narsaq i overmorgen. Valget, som kommer nu, kommer på et meget, meget afgørende tidspunkt. Det er nu, vi skal vælge en troværdig regeringsledelse, et troværdigt Inatsisartut, og det er nu, vi skal vælge en regering, som kan finde ud af at samarbejde, som kan finde ud af at indbyde til samarbejde tidligt i processerne, så vi når til enighed om de store og helt nødvendige reformer, som vi skal igennem. Fra Inuit Ataqatigiit tror vi fuldt og fast på, at vi i Grønland er et solidarisk folk. Det handler om, at vi er fælles om at bære de byrder, vi har, at vi sikrer os, at vi sætter os sammen og finder de bedste løsninger. Det er sådan, vi skaber et stærkt samfund. Landbrug og dyrehold skal vi udvikle meget mere, end vi har gjort i dag. Det skal hjælpe os til at blive mere selvforsynende og hjælpe os til at brede vores erhvervsstruktur ud. Også andre erhverv, hvor vi skal være innovative og tænke nyt. Tak, det skal ind allerede fra børnenes skoletid. Det bliver sidste ord fra Inuit Ataqatigiit. I hvert fald så er det partiet Naleraqs. Værsgo. Tak. Det er dejligt at være i Qaqortoq igen. Vort land er i krise. Vi skal have en ny forståelse af sammenhængen af samfundets problemer. Partiet Naleraq kan ikke acceptere en mangeårig fejlslagen styring af vort land. Derfor er vi rede til at bruge alle vores kræfter på langsigtede reformer. Vi har redskaberne til det. Vi vil skabe et samfund med en beslutningskompetence. Et samfund med gode muligheder for en tryg udvikling. Vi vil kæmpe for, at vores efterkommere ikke skal igennem de samme vanskeligheder, som vi har været igennem. Og vi skal hjælpe hinanden med at få muligheder for at føle, at vi har et medansvar i samfundet. Og det er ikke længere kun en drøm af et medansvar. Partiet Naleraq er gået i gang med det arbejde. Tak skal du have. Så er det demokraternes tur. Værsgo, ordet jeres. Tak for det. Grønland startede som en koloni, og vi har stadig nogle kolonitids ting, der hænger. I gamle dage, der sad Nalaga på sin stol og fortalte folk, hvad der skulle ske. Man sad i København og fortalte, hvor der skulle være fiskefabrikker, og hvad grønlænderne skulle lave. Det vi kom væk fra, i hvert fald på papiret. Men vi har stadigvæk den tankegang, at man sidder inde i Nuuk og beslutter, hvem der skal fange hvad, hvor der skal bygges, hvilke fabrikker, hvilke indhandlingsanlæg osv. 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 Vores tankegang i demokraterne er anderledes. Vi mener, at vi skal skabe rammerne, og så skal folk selv udfylde dem. Vi mener også, at alle har ret til et godt liv, og de har ret til selv at kunne arbejde for et godt liv. Og det er derfor, vi mener, at den ene ting, der virkelig, virkelig betyder noget at få ændret på, det er, at det skal kunne betale sig for alle at tage et arbejde. Tak for i aften. Tak for det. Så er det Atasuts tur. Værsgo. Ja. Atasut er et politisk parti med en grønlandsk liberalistisk holdning med dybe rødder i den gamle grønlandske kultur. Som navnet Atasut angiver, bygger partiet på fællesskab og samhørighed mellem alle grupper i det grønlandske samfund.
Desuden arbejder for et grønlandsk samfund, hvor det enkelte menneskes muligheder og rettigheder fremmes mest muligt under hensynstagen og respekt for andres rettigheder. En sådan gensidig respekt fremmes bedst i et samarbejde mellem alle grupper i det grønlandske samfund. Desuden arbejder for at skabe et dynamisk, moderne og internationalt relateret samfund, hvor alle i befolkningen er drivkraft. Samfundet skal udvikles og udbygges i tæt dialog med alle grupper i befolkningen. Desuden vil skabe et tolerant og åbent samfund. Alle i befolkningen, uanset herkomst, skal motiveres til at deltage aktivt i samfundets udvikling. Tak for i aften. Vi ses i Narsaq. Tak for det. Lige på sekundet, så er det Siumuts tur. Værsgo. Siumut går til valg på at samarbejde på tværs af partierne. Netop for at sikre velfærd til den næste generation, så vi ikke sender regningen videre til vores børn og børnebørn. Siumut går til valg på at skabe vækst i erhvervene. Siumut går til valg på at få flere folk i arbejde. Få flere unge til at tage uddannelse og øge indtjeningen ved fiskeriet, råstof, turisme og andre erhverv. Vi takker for et godt vælgermøde i aften, og en stemme på Siumut vil være en stemme på en udvikling. Godt valg den 28. november, og vi ses i overmorgen. Tak til Siumut, og det bliver sidste ord fra i aften. Om et par dage, så er vi tilbage med vælgermødet fra Narsaq. Indtil da, ha' det godt.